Hej, mit navn det er Allan Nytken, jeg kommer fra Logic Group, og det her det er en af videoerne i serien om Smart Living, som er vores smart home løsning. I denne video der skal vi kigge på, hvordan man logger ind på vores controller via websider, og det første vi gør, det er i virkeligheden at se, hvilke muligheder der er med det. Lad os komme i gang. Når det er, man gerne vil logge ind på en webside, hvor vi kan kigge på de her, så er der tre forskellige måder at gøre det på. Man kan enten skrive findfibao.com og i adressefeltet, så søger den efter de controller, den kan finde på det lokale netværk. Jeg har en del, fordi vi installerer til flere, og vi har også selv nogle stykker kørende her i firmaet. Men det er den ene måde, og hvis man finder den, man skal bruge, så trykker man på Open, og så logger man ind. Alternativt så finder man den IP-adresse, som man skal bruge. Vi kunne fx tage denne her. Og så tager vi en fane og skriver direkte i den IP-adressen og trykker Enter. Og så kommer du også ind til login-siden. Den sidste mulighed, det er, hvis man sidder uden for huset, eller hvis man af en eller anden grund ikke kan få fat i sine lokale controller via det netværk, man kører på. Så kan man gøre det eksternt fra ved hjælp af home.fibao.com. Her der kommer man så til en login-side til cloud-løsningen, og man logger ind med de samme oplysninger, som man har fået i vores papir, da det var, man overtog vores, eller den løsning, vi har lavet til jer. Først indtaster man adressen på det, man gerne vil logge ind til, og bagefter indtaster man kodeordet, og så kommer man igen ind til en side, hvor man kan sige Open, ligesom vores første find. Og når man siger Open der, så enten så skal man tage kodeordet ind igen, eller så har den husket det, og så logger den direkte ind. Lige meget hvad vej man kommer til, så ender man med at være logget ind i et system. Vi kan logge ind her, og når man så først er kommet ind, så bliver man præsenteret for det her billede. Det her center, det er et blankt center indtil videre, vi har ikke integreret det, men lad os prøve at koble os op mod et center som okay. Her kommer vi ind på siden, hvor vi kan sige åbn. Vi åbner. Den har husket vores login, så vi bliver logget direkte ind. Det første vi ser, når vi kommer ind her, det er instrumentbrættet eller kontrolpanelet. Det er en oversigt over det system, som vi logger ind på. Selve systemet er bygget op på den måde, at du har nogle sektioner. Her har vi hjem for eksempel, og under den er der nogle rum. Der kan så være flere sektioner i systemet. Vi har for eksempel en ude-sektion, en teknik-sektion, og helt nede i bunden, der har vi også en default-sektion. Hvis det er, man opretter nye ting, og man ikke angiver, hvor de skal ligge henne, så ryger de ned i default-sektionen, og så ligger de i listen af devices under der. Går vi op igen her, så kan man se, at de forskellige rum, den er inddelt i, det er de rum, vi har oprettet for huset. Med her der er der både noget lampe, og der er noget dørkontakt, og dem er der nogle forskellige af i de forskellige rum. Hvis man klikker på den, så vil den tænde for lyset. Og når det så er, den første er tændt, så vil du tilsvarende kunne klikke på den igen, og så vil den slukke for lyset. Det her det er en dørkontakt. Jeg kan ikke åbne døren, så jeg kan ikke rigtig gøre noget med den, men jeg kan få at vide, om døren er åben, eller om den ikke er åben. Hvis det er, jeg godt vil se nogle flere detaljer omkring den device der, så er der et lille øje heroppe til højre. Hvis jeg klikker på den, så åbner den op her, og nu kan jeg igen gå ind og sige tænd for den. Og jeg kan se, at den bliver tændt, og den bliver tændt på et eller andet niveau. Jeg kan tage fat i skyderen, og så kan jeg skrue op eller ned for den, og jeg kan gå ind og slukke den igen. Den her oversigt, den bruger man, hvis det er, man gerne vil ind og styre noget på systemet. Hvis det er, man vil noget mere med ændringer af den slags, så kommer vi tilbage til det lige om lidt. Man kan sige, at selve hjemmesiden her, den er delt op sådan, så du har nogle forskellige muligheder herover i venstre side. Du har noget redigering hernede i indstillinger, og så er der nogle informationer heroppe for oven, der kører. Hvis vi kigger op for oven først, så har vi alleryderst her den, der hedder alarm. Og det betyder, at den indikerer, om alarmen er tilkoblet, om alarmen er gået, eller om alarmen er frakoblet. Vi kan også få at vide, hvor mange der er logget ind på systemet lige for øjeblikket. Denne her liste af indloggede brugere, den kan vi sådan set bruge til at se, om vi har fået logget ind på flere forskellige systemer, men normalt så er der kun den ene derinde at se på det. Den næste her, det er opdateringer. Hvis der ligger en opdatering til systemet, en ny opdatering for eksempel, så vil der her stå 1. Hvis der også er opdateringer til nogle af enhederne, så står der et tal, der er større end. Og hvis man går ind på den, så kan man se her, hvad det er for noget, der ligger. Nu er den opdateret, så derfor står der også her, at softwaren er opdateret. Kommer der opdateringer, så skriver vi på vores hjemmeside, når vi har testet opdateringen, den er sikker, så man kan lægge den ind.
Hvis det er, at man selv lægger den ind, så kan man risikere, at der er nogle ting i, som vi i hvert fald ikke har fundet endnu. Men tjek vores nyhedsside på vores hjemmeside, så der kan I se, hvad vi selv er kommet frem til. Notifikationer er beskeder fra systemet om forskellige ting. Det kan være her for eksempel overload. Det tyder på, at der er en stikkontakt, der har haft for høj belastning. Det kan være, at man har opgraderet Z-Wave 2.0 til version 3.0. Den har vi ikke opdateret til. Vi anbefaler stadigvæk at køre på 2.0'eren, fordi 3.0'eren ikke er 100% kompatibel endnu. Den næste, der er her, det er vejret. Vi kan få at vide, hvordan vejret udvikler sig, fordi den her controller har direkte kontakt til internettet og har sine oplysninger derfra. Så vi får både at vide om, hvad temperaturen er, og hvor meget fugtighedsniveauet er udenfor, og hvor meget det blæser. Og det kan man bruge i sine scener, hvis man for eksempel vil lave en scene, der kører markisen ind, så kan man holde øje med, hvornår det begynder at blæse, eller regn for den sags skyld. Den næste, det er uret. Vi skal vide, hvad klokken er, fordi for eksempel vores Astro-funktion, der tænder og slukker udendørslyset, er afhængig af, hvad klokken er, og ud fra internettet får den så også at vide, hvornår solen står op og går ned, så den kan bruge de her informationer. Så har vi profiler. Det er forskellige profiler, man kan sætte systemet i. Default er der oprettet en hjemme, væk, og så man er på ferie, og om natten. Og vi skal nok kigge på det lidt senere, men der er en mulighed for at sætte nogle forskellige ting op, hvis man vælger at bruge profilerne til at styre det med. For eksempel når man rejser væk hjemmefra, så vil man måske gerne have noget information, hvis der er nogen, der kommer ind i huset, eller man vil gerne have lyset er tændt eller noget andet. Men vi har også nogle løsninger, som måske er lidt mere fleksible omkring sådan noget med at rejse for eksempel. Dem kan vi også vende tilbage til. Den sidste her, den fortæller, hvem der er logget ind lige nu. Man kan gå til kontoindstillinger, og man kan også genstarte sit system, hvis der er behov for det, og logge ud selvfølgelig. I venstre side herovre, ja, vi er inde på instrumentbrættet, det var den første. Man kan heroppe foroven lave en form for filter på det, så man kun ser det, der har med patienter at gøre, eller kun ser det, der har med sikkerhed at gøre. Man kan også, hvis det er, man vil det, gå ind og det vender vi lige tilbage til. Men heroppe, der kan man se nogle forskellige ting om huset. Vi har også træet over i venstre side her, så man kan gå direkte ind på et værelse, hvis man leder efter det. Eller en anden sektion, hvis det er den, man leder efter. Men hele huset, så får man alle oplysningerne. Hvis det er, man har nogle rum, man har skjult, fordi man normalt ikke bruger dem, så kan man også vælge at få dem vist heroppe. Og vi kan søge efter enheder, hvis det er, man for eksempel skal finde en, der hedder AC. Så vil man lynhurtigt kunne søge sig frem til, hvor er der noget med AC herinde. Går vi over i venstre side igen, så er der en, der hedder historie. Her der får man en liste over de hændelser, der er i systemet. Det vil sige, at jeg tænder og slukker. Det her det var så en sensor, den arbejder med. Vi kan også bladre ned her og se, på et tidspunkt, der tændte og slukkede jeg nogle lamper. Det vil være registreret herinde, så man kan følge med i, hvad det er, der foregår. Og tager vi den næste ned, så er det scener. Herfra vil man kunne eksekvere scener. Scener kan lægges ind i rum, men det kunne fx være, at man havde en af værelserne, en godnatscene, som tændte lyset på svagt lys, og så skruede ned for det hen over en time eller noget tilsvarende. De fleste af vores scener, de er samlet op nede under automatik eller nede i default rum, men man kan fordele dem ud, hvor man gerne vil have dem. Vi har også en, der hedder klima. Hvis man har lavet klima, det vil sige varmestyring i sit hus, det kunne fx være radiator eller gulvvarme, vandbåren, så vil man kunne indstille den til at styre varmen per dag, og for hver dag i forskellige tidszoner, og for hver dag i ugen på forskellige måder. Så weekender kan være anderledes end hverdag, eller hvordan man nu vil have det. Det vil komme ind her. Vi har ikke noget varmestyring i de her huse, og typisk når vi bygger nye huse, så er den varmestyring, som der bliver leveret fra byggerfirmaet, så effektiv, så vi skal ikke forsøge at gøre det bedre. Det kan vi ikke. Men hvis man sætter systemet i et gammelt hus, som for eksempel har en gammel varmestyring, der ikke rigtig er effektiv, eller ikke rigtig virker mere, eller alligevel står til en udskiftning, så har vi også moduler, der kan styre gulvvarme, vandbåren gulvvarme, og sensorer på Z-Wave, man kan sætte op i rummene, som kan fortælle temperaturen, og man kan sætte setpointer og alt det der på det. Og i sådan nogle huse kunne det godt gå hen og blive en rigtig god forretning. Alarmen. Ja, vi kan definere en alarm. Vi er nu her, der har vi defineret en skal. Det betyder, at hvis man har sensor på døre og vinduer, kan man lave en alarmsikring, som tjekker på, om de sensorer de bliver brudt, når den er tilkoblet.
og så kan alarmen sende beskeder, eller tænde af lyset, eller hvad man nu vil have den til at gøre. Sjove ting at sige. Energi. Hvis man har enheder, der måler energi, så kan man se, at forbruget, hvordan det ser ud, og man kan se det over forskellige perioder, dage, uge, måneder og år, og den kan sammenligne med forrige år, hvis det er, man ligesom har noget mere historik liggende bagved. Jeg tror faktisk ikke, vi har nogen enheder i det her hus, der tæller på forbrug. Så kommer vi ned til den nederste her. Ja, man kan selvfølgelig også taste værdierne ind for det, så kan du se, hvad det er, det koster at køre i de forskellige perioder, afhængig af, hvordan prisen på strøm den kører op og ned. Den sidste hernede, det er indstillinger. Jeg vil godt lige nævne de andre hernede også. Hvis vi starter nedefra her. Support, den ryger til Fibaos supportside. Altså ikke vores, men Fibaos supportside. Hvis man har en eller anden fejl i en af enhederne fra Fibao, eller hvis man kan se, at controlleren gør noget, man ikke forventer, så er det altså muligt at rapportere en fejl direkte til Fibao. Vi vil også gerne være behjælpelige, så hvis I tager fat i os, der er sket et eller andet, så kan vi måske enten fortælle, at vi allerede har fat i dem derovre, eller de allerede har svaret os om et eller andet, eller om ikke andet i hvert fald bare lave en fælles opsamling af, hvor der er problemer, og på den måde lægge pres på Fibao. Den næste heroppe, det er til programmør. Der findes et interface til den her controller, som kan bruges, når man programmerer fra andre steder. Det er nok ikke det, der bliver mest brugt, men hvis man har behov for det, kan man åbne det, og så kan man se, hvilke kommandoer, der kan sendes til den. Konsollen. Hvis man åbner konsollen, så får man sådan en lille vindue hernede, der fortæller lidt om, hvad den er i gang med at udføre forskellige ting og sager. Det kan være meget hjælpeligt, hvis det er, at man har enten en quick app, som vi kommer tilbage til, det er en udvidelse til systemet, eller hvis man har en scene, der gør noget, man ikke forventer eller forstår, så kan man få lidt hjælp hernede fra og se, hvordan den gør det. Det er ikke nødvendigvis noget, man overhovedet kommer til at prøve nogensinde. De fleste af tingene, de kører jo inde i systemet og kører, som de skal, så derfor er det ikke nødvendigt. Men det er godt at vide, den er der. Indstillinger. Går vi ind i indstillinger, så får vi en liste af forskellige muligheder. Den første heroppe, enheder, den lister alle de enheder, der er herinde. Det er fysiske enheder, der er sat ind i systemet, og det er også de udvidelser, vi har lagt ind i form af noget, der hedder Quick Apps. Selve enhedslisten er lavet sådan, så den lister dem som default, lister dem, så de hænger sammen. Alle dem, der hedder A her, det er i virkeligheden en matrix, der sidder over i væggen med de 4 tangenter på. Den består af væsentligt flere end de her 6, men vi har skjult alle dem, der ikke giver mening. Så A heroppe, scene, det er i virkeligheden sådan en overordnet en, som kan bruges, når man laver scener til at fange, om der bliver trykket på 1, 2, 3 eller 4. Og de 4 tryk, de er også repræsenteret her. Hvis man gerne vil kunne stille noget farve på dem, så er det også en mulighed med de her 4. Og den sidste hernede, det er i virkeligheden selve lysdæmperen, der er bygget ind i vores matrix. Vi har også en, der er 2 relæer i stedet for, så vil der bare have været 2 hernede i bunden. Men det er så tændt sluk, det er ikke noget, man kan køre op og ned for i styrke. Ja, hvis man vil søge efter noget i de her lister, så kan det være nemmere, hvis man allerede kender navnet. Jeg kan lige fortælle, at når det er, vi leverer en løsning, så leverer vi jo en tegning sammen med løsningen. Hvis vi lige hopper herover en gang, så siger vi den der. Det kunne være sådan en tegning som den her. Det er en plantegning, hvorpå alle vores matrixer er blevet tegnet ind. Vi har en matrix A heroppe. Det er det bogstav, som også står forrest inde i konfigurationen, når vi har sat systemet op. Og når man ved, hvor A, B, C og så videre derudad de er placeret, så er det lidt nemmere at sige, om det er den, der hedder B, jeg godt vil have lagt noget ind på tast 2, for eksempel. Og så kan man inde i sit system finde den information, som man har behov for at kunne komme tilbage til den. Skal vi lige finde den igen der. Her, der har vi B'eren. Jeg kunne også have skrevet heroppe i feltet B kolon, fordi det ved jeg alle dem, der har noget med B, de starter med. Og så får jeg faktisk min matrix B her, og den kan jeg så gå ind og kigge i og gøre nogle forskellige ting. Jeg vil ikke gå i dybden med, hvordan man laver om på denne her i denne her video. Det skal være et overblik over controlleren, men jeg kan lige kort fortælle, at når man åbner en linje op, så gør man det ved at trykke på enten pilen helt ud til højre, eller et sted i linjen, hvor man ikke kommer til at skrive eller gøre noget. Hvis det er på lampen her, hvis man trykker på den første af ikonerne herude, så kan man risikere, at man tænder og slukker for et eller andet. Så derfor enten på nummeret, eller på nogle af de ting herhenne, hvor der ikke er en drop-down eller en tekstfelt, man kan skrive i. Og så kan man så åbne den op og kigge ind i, hvad det er. Hvis vi nu for eksempel tager den her B'er,
Så kan vi se, at der er nogle faner hernede, generelt avanceret. Det er begge to nogle, der indeholder information om selve enheden, både versionsnummer og navn og hvad det er for en firma, der laver dem, og alle de her forskellige ting. Avanceret er mere med, hvis man gerne vil have den skjult, hvis man ikke gider kigge på den mere, så kan man fjerne den. Husk, så man ikke kan vælge den i scenerne, så derfor er det ikke dem alle sammen, vi har fjernet, kun dem, vi ikke mener, der er nødvendige. Enhedskonfiguration kan være, hvis man skal lave et eller andet med enheden. Her skal man passe lidt på, for hvis man får trykket på noget forkert, så fjerner man den altså også for alle de scener, de indgår i. Men det er en mulighed. Associeringer, det er, hvor man binder to enheder direkte sammen. Hvis jeg for eksempel har en matrix, der skal tænde for en anden matrix lysdæmper, så er det herinde, man gør det. Jo tættere man gør det på enheden, jo bedre. Ved at lave det som associeringer, hvor de taler direkte med hinanden, så er man uafhængig af controlleren. Og det betyder, selvom controlleren bliver slukket, eller ikke virker, eller et eller andet, så kan du stadig tænde og slukke dit lys. Hvis man nu har lavet det som en scene i stedet for, hvor man siger, når jeg trykker på den her knap, så er det en scene, der fanger det, der er blevet trykket på knappen, vi skal have tændt for den her matrix i stedet for. Så vil det ligge inde i controlleren, og det betyder, at hvis man slukker controlleren, så virker funktionen ikke. Der er mange eksempler på controller, der helst vil lave det på den her måde. For eksempel sådan en som vores Homey Pro, en meget udbredt controller. Der vil de gerne have alting ind over controlleren. Det betyder, når det er, man laver et flow, som det hedder derovre, så fungerer det vanvittigt godt, og det er rigtig flot at kigge på sådan noget. Men hvis strømforsyningen står af, eller hvis controlleren går i stykker, så er der ingenting, der kører, for alt skal ind over der. Man kan godt lave associeringer derovre også, men det er bare lidt mere besværligt, end det er her. Notifikationer, det er et spørgsmål om, hvis der sker et eller andet med den her enhed, vil jeg så have besked? Det kunne fx være, at den er blevet utilgængelig. Det kan være, at den af en eller anden grund har mistet strømmen eller et eller andet. Så vil jeg gerne have en besked en gang. Jeg vil måske gerne have det som en push-besked. Og jeg behøver ikke e-mail, men i hvert fald push-besked. Og til den bruger, der hedder admin. Så kan jeg få tilsendt en besked om, at nu den her enhed pludselig ikke er tilgængelig mere. Det har jeg nu ikke lyst til at få, så det slår vi lige fra. Den sidste, parametrene. Parameter er en måde at tilpasse enheden til at gøre nogle bestemte ting. Alle parametrene er beskrevet i vores manualer. Der kan godt være mange parametre, og det kan også godt være, at det virker uoverskueligt, men det vil typisk være sådan, at det er nogle få parametre, man i virkeligheden bruger til noget, og dem kan vi finde i manualen. Jeres system er sat op fra starten, så det burde ikke være nødvendigt. Nå, lad os lige kigge heroppe i toppen igen. Det var, hvis man søgte på navnet. Man kan også søge på typen. Der er Z-Wave og 2-3 andre, Leo, NIS og Zigbee og KNX. Alle sammen protokoller, der er understøttet af controlleren. Den kan man også gå ind og søge på. Det er ikke nogen enheder, vi lægger ind. Vi kan godt finde på at lægge nogle Zigbee-enheder ind, men ikke KNX, NIS og Leo. Så er der Quick Apps. Quick Apps er en type udvidelse til systemet. Hvis vi gerne vil kunne tale med noget, som ikke direkte har Z-Wave, så kan vi for eksempel lave en Quick App, der kommunikerer med en Sonos højttaler. Og så kan man gå ind og lave de her udvidelser. I systemet fra starten, der lægger vi faktisk en hel masse forskellige udvidelser ind, sådan så man kan se, hvad der foregår. Og blandt andet sådan noget som Somfy, der styrer Velux-vinduer og gardiner. Det er en udvidelse, der er lagt ind, som så finder alle de gardiner og screens og vinduer, der er i systemet. Og så kan man så bruge dem til forskellige ting. For eksempel, hvis vi kommer selv hjem, og så der er 28 grader i køkkenet, så sørger den selv for at åbne vinduet, så den kan få luftet ud. Vi går lige ind og sletter den igen. Hvis vi lige hopper roller over her og går over til rum, så kan man søge på et rum. Hvis jeg for eksempel ved, det er værelse B, jeg skal ind og lede efter, så går jeg ind og finder den her, så kan jeg se, der er de her enheder i værelse B. Det er en lidt hurtigere måde, end at sidde og bladre ned og finde ud af, hvor den ligger henne. Man kan også åbne for filtre her, så får man rigtig meget at vide. Der kan man for eksempel vælge at se alle enheder, også dem vi har skjult, hvis det er det man vil. Og så kommer der rigtig mange enheder frem. Men det er sådan en måde, man ligesom kan kigge lidt rundt på her. Så den lukker vi lige igen. Vi går lige ned til rum. Rum er de inddelinger, vi har lavet i systemet, og det er jo typisk delt op, sådan som huset det er inddelt i forskellige værelser, og så har vi forsøgt at lægge de forskellige enheder i de værelser, som de hører til i. Det her betyder rigtig meget for den måde, at mobiltelefon-appen også kører på, fordi den er nemlig også bygget op efter rum.
Og hvis man gerne vil ind og tænde lyset i køkkenet, så er det meget smart, at de enheder, der er i køkkenet, også ligger i køkkenet. Man kan herinde flytte rundt på sektionerne, hvis man gerne vil have dem i en anden rækkefølge. Og man kan også tilføje nye rum, hvis man gerne vil lægge et nyt rum ind og give den en eller anden fornuftig ikon og sige OK, så vil man få oprettet et rum. Og så kan man også bruge den inde i systemet. Scener, det var det vi snakkede lidt om før. Scener er en måde at lave nogle funktioner på i systemet, som kan udvide funktionaliteten på tværs af enheder for eksempel. Det kunne for eksempel være en slukant. En slukant, den kan ikke lægges ind i enhederne, de kan ikke tale med så mange forskellige, men herinde i controlleren, der kan vi lave en scene, der slukker for 50 forskellige enheder. Det kunne også være en kom hjem scene, som vi har lavet som standard. Når det er, man kommer ind i huset, så trykker man på en knap, og så tænder den det her forvalgte lys. Og tilsvarende elpriser. Vi har en quick app, der går ud og henter priserne på elen, spotpriserne lige nu, og så præsenterer dem på en matrix med forskellige farver. Det er styret af en quick app, og så selve farven de bliver sat op af den her scene, der ligger og kører en gang hver 5. minut. Alle de forskellige scener, der er her, de er typisk knyttet til en quick app, men vi laver en video for hver af de udvidelser, vi har lavet. Sådan, så hvis man gerne vil finde ud af at sætte Sonos-anlægget op, så laver vi en video, der præsenterer, hvordan fungerer Sonos Manageren. Så dem vil jeg ikke gå tættere ind på i dag. Profilerne var det, vi talte lidt om, vi havde op foran heroppe. Vi kunne vælge imellem forskellige profiler. Og herinde i profilopsætningen, der kan man vælge, hvad der skal ske, hvis man skifter til en af de andre profiler. For eksempel rejse. Vi kunne vælge at sige, at når det er, man rejser, så går vi ind, og så tænder vi for lyset inde i depotet. Vi har lavet en simulator i stedet for. Den er væsentligt stærkere end den her vacation-opsætning. Og den gør det, at den i en periode, hvor man er hjemme, optager, hvordan man bruger huset. Og når man så tager på ferie, ja, så går den ind og afspiller det, som man har optaget i den periode, hvor man var der. På den måde ser huset ud fuldstændig som hvis man var hjemme. Lyset tænder og slukker på nøjagtig samme måde, som hvis man selv var i huset. Så har vi en generelt den indeholder noget information om selve controlleren. Derudover så har den også lokation, hvor man i denne her situation har sat adressen op til den, og hvor man kan lave det, der hedder en geofence, det vil sige, når man bevæger sig ind i det område, som ringen den dækker, så tænder den for eksempel for noget lys, eller starter musikken, eller åbner vinduerne, eller hvad man nu vil. Man kan også godt lave flere lokationer, så jeg for eksempel havde en lokation på min arbejdsplads i stedet for. Og når jeg kører fra arbejdspladsen, så tjekker den, om temperaturen er for høj hjemme i køkkenet, og så åbner den automatisk vinduerne, hvis den er det. Der er også noget omkring tid på enhederne og variabler, man kan definere, som man kan bruge til at arbejde noget med. Det vil jeg ikke gå ind i nu. Det er der ikke noget behov for. Er der en opdatering, kunne man også ved hjælp af den her gå herind. Den vil også poppe op på din smartphone, hvor den siger, at nu er der kommet en ny 220. et eller andet. Husk lige at kigge på vores nyheder, om vi har sagt god for den, inden I installerer den, fordi vi har desværre haft et par episoder sidste år, hvor de havde fået lagt nogle opdateringer ud, som indeholdte nogle graverende fejl. De er rettet nu, så den nye 5.210.12 virker som den skal, og vi har ikke fundet nogen uheldigheder ved den endnu. Adgang. Selve systemet kan laves sådan, så I har flere forskellige brugere, der kommer ind her. Det vil sige, at man kan have en bruger, som er min, Allan, og så har jeg muligheden for at knytte nogle ting til min bruger. Det vil sige, når jeg kommer hjem, og jeg er den første, der kommer hjem, så vil jeg gerne have, at der bliver tændt for musikken, og i øvrigt tændt for noget musik, jeg godt kan lide. Hvis min datter kommer hjem, eller nogle andre kommer hjem i huset, så kunne det være noget andet musik, der blev spillet, eller nogle andre lys, der blev tændt. Det kan man lave baseret på brugere, som man opretter herinde i systemet. Vi har ikke oprettet brugere, når vi leverer løsningen. Det er en ting, der skal gøres efterfølgende, fordi vi ved selvfølgelig ikke, hvem der bor i huset. Men det er ikke så forfærdeligt svært. Men vi har en guide til, hvordan man laver ekstra brugere til systemet. Og ellers kommer der også en video på et tidspunkt, der fortæller lidt om, hvordan man gør den her del. Backup. I systemet kan man lave nogle forskellige backups. Og en af de her backups, som der altid ligger der, når I får det for os, det er den, vi leverede systemet med. Hvis man så laver ændringer, så er det en god idé at lave nogle backup. Opdaterer man til en ny version, så vil den altid automatisk lave en backup, inden den opdaterer til den nye, sådan så man kan komme tilbage til den, hvis der går et eller andet galt. Man kan lave backup i skyen. Det er en
god idé, fordi hvis nu der skulle ske noget med det her center, så vil en backup i skyen kunne bruges til at lægge over på et nyt center, og så er man op og køre sådan, som det så ud lige inden det gik galt. Selvfølgelig kun op til den nyeste backup, man har lavet. Man kan også vælge at lægge backuppen lokalt. Man kan have op til 2 backupper lokalt. Vi har en her, kan man sige, færdig integration Logic Group. Den ligger lokalt, og den kan man så downloade til sin computer, hvis man gerne vil have den liggende der. Men du kan ikke overføre en lokal backup til et nyt center, så derfor er det vigtigt, at man har en oppe i skyen. Hvis man er så uheldig, at der skulle ske et eller andet med centret, så kan vi i hvert fald genetablere den deroppe fra. Tror nu nok godt, vi kan få den på, hvis det nu er gået rigtig galt, og man kun har en lokal backup, men så skal vi ind over Fibaro og dem til at hjælpe os. Netværk fortæller lidt om, hvordan netværket i din controller er sat op. Det er sådan, at den har et netværkskabel, som vi altid foretrækker at køre med, fordi den giver det mest stabile netværk og i øvrigt også det hurtigste. Men den har også en indbygget Wi-Fi. Wi-Fi kan bruges de steder, hvor vi ikke kan få et kabel i, så kan vi godt køre den på Wi-Fi. Men den kan også bruges som en backup i tilfælde af, at man for eksempel hiver stikket ud til Wi-Fi eller til netværket, så vil Wi-Fi'en automatisk blive aktiv, og så vil den tilbyde, at man kan koble på via den. Hvis man sætter et primært netværk op på den, så vil den virke som en rigtig backup. Det vil sige, at hvis det ene netværk går ned, så slår den automatisk over på den anden og kører videre. Hvis ikke den finder noget netværk, så laver den sit eget access point. Og med et access point, der betyder det, at man med sin telefon eller sin computer kan koble sig op imod controlleren og komme ind og få lov til at lave om i den, eller styre den, eller se, hvad det er, der er gået galt. Tilkoblet gateways, det er nok ikke noget, som ret mange kommer til at opleve. Det er typisk, hvis man har meget store installationer, og den af en eller anden grund ikke kan klares i en controller, så kan man koble det, der hedder en subcontroller på. Det vil sige, det er i virkeligheden bare et andet center, men man kan koble den på via netværket, altså via Ethernet i huset, og så kan man sætte det her center et andet sted. For eksempel en 4-længet gård, hvor den af en eller anden grund ikke kan komme over til den anden lade eller længe. Så kan man sætte et center derover, koble det op på det lokale netværk, og så kan man der melde nogle ekstra enheder ind, som vil optræde i hele centret, eller i hovedcentret, som enheder, og man kan bruge dem i alle de ting, man plejer at bruge dem til. Men nu er det bare et center, der står lidt tættere på, der taler med dem. Normalt hopper vores enheder, når de kommunikerer. Hvis der er fast strøm på, så hopper de fra en enhed til en anden, hvis ikke kan nå ud i hjørnerne af huset. Og det plejer at være nok. Men vi kan godt komme ud i en situation, hvor der er behov for at sætte et ekstra center på. Diagnostiseringen her er en måde at se på, hvor meget belastning der er på anlægget. Det er en ret kraftig lille controller, den her. Den har 4 processorer, den kører normalt et sted mellem 5 og 10% belastning. Man vil godt kunne se nogle peak på den en gang imellem, når den pludselig laver noget servicevedligeholdelse, eller den udfører nogle kommandoer i nogle af de her integrerede quick apps, vi har lavet. Men normalt så kører den faktisk rimelig fornuftigt dernede. Man kan også se, hvor meget RAM-forbrug der er på den. Den kan godt være højere, men vi havde gerne ønsket os, at de har proppet noget mere RAM i den her boks. Gerne dobbelt op faktisk. Men der er det, der er i. Hvis det er, at den begynder at løbe tør for RAM, så kan man gøre det, man laver en backup, og så genskaber man backuppen. Så sletter man al historikken, der er derinde om, hvad det er, den ligger og holder øje med. Og det er åbenbart noget, der tager rammen. Og på den måde kan man så få den ned, så den måske kommer ned på 70 eller 75%. Man kan også se, hvor meget af lagerpladsen man har brugt. Det er ganske fint. Vi har brugt lige omkring en fjerdedel af pladsen, så der er masser tilbage nu til at lave resten af det her, hvad vi kunne finde på at sætte op på systemet. Jeg springer lige Z-Wave over, den giver ikke rigtig nogen mening lige nu. Så vi går videre her. Der er en anden vej ind i Z-Wave, og herinde kan man konfigurere nogle forskellige ting. Man kan for eksempel fortælle den, at man gerne vil rekonfigurere en enhed. Det skal man ikke gøre, uden man ligesom har fået at vide fra os, at det er en god idé, fordi ellers så risikerer man nemlig at tabe nogle af de opsætninger, der er på den. Man kan også fortælle, hvor tit den skal holde de enheder, der ikke selv giver status. Det gør de fleste af vores enheder giver status til systemet, så der er ikke så stort behov for det heller. Men der er nogle forskellige muligheder. Det her det er nok meget teknisk, så den gider vi heller ikke dykke så meget ned i. Det er godt at vide, at der er nogle muligheder for dem, og for dem, der gerne vil det, så kan man gå ind og læse noget mere om, hvad de her de kan. Går vi videre herned af, Z-Wave er vores primære protokol, det er alle vores enheder, der kører med det, men selve controlleren understøtter også både NIS og Eleo. Det er to protokoller. NIS er hovedfirmaet, der ejer Fibaro,
Og lige nu der er de i gang med at omdøbe stort set alt, hvad der er Fibaro-enheder til NIS i stedet for. Og det betyder, at hvis I for eksempel har en Fibaro Motion siddende hjemme på jeres badeværelse, og I skal bruge en til, så kan det på sigt godt være, at I ikke får lov til at købe en Fibaro Motion mere. Så hedder den NIS Motion i stedet for. Men det er nøjagtigt den samme hardware, det er nøjagtigt den samme chip, der sidder i, og den kan nøjagtigt de samme ting. Så der er ikke nogen forskel som sådan på det. I hvert fald ikke på nuværende tidspunkt. Det kan være, at de kommer med nye ting ekstra. Så er der KNX. KNX er også en åben protokol, der kan en hel masse forskellige ting. Det er noget nyt, de har fået integreret KNX'en med ind i her, men nu kan vi også kommunikere med det, så hvis man bruger controlleren i en stor situation med noget firma måske, eller en meget, meget stor bygning, så kan vi også godt få integreret det med ind i. Zigbee, den er ikke en full-blown Zigbee-implementering. Den er lavet sådan halvt, hvor man godt kan få nogle Zigbee-enheder ind og bruge dem til at give nogle signaler, men man kan ikke lave associeringer mellem Zigbee-enheder, og de andre ting, som man normalt gør i Zigbee, kan heller ikke lade sig gøre. Vi bruger nogle få Zigbee-enheder rundt omkring, når der har været behov for at bruge nogen, som vi ikke enten har kunnet finde i Z-Wave, eller hvor det bare giver god mening at bruge den her. Normalt holder vi den til én protokol. Det har en fordel, når man har et hus, der kun kører én protokol, fordi det er med til at styrke netværket, der er i huset. Så derfor er det ikke ofte, vi blander, men det kan være, at vi får behov for det i nogle situationer. Voice over IP, det understøttes herinde. Vi bruger det ikke, men der er faktisk mulighed for at sætte nogle samtaleanlæg og noget forskelligt andet op, hvor man kan bruge IP, voice over IP, som kommunikationslinje. Så var der klima, som vi snakkede om tidligere. Det er kun interessant, hvis man har varmestyring i sit hjem, ellers så vil den være tom. Alarmen, her der kan vi se, hvordan vi har defineret den. Hvis man går ind og kigger i den blyant, der er herovre, så kan man se, at vi har valgt en af sensorerne, det er på hoveddøren, som en del af den her skat. Man kunne godt have nogle motion og noget andet med, så skal man nok ikke kalde den for skat, men så bare alarmenheder. Og på den måde så bygge et alarmsystem op, som er lidt mere sikkert end kun på hoveddøren. Men man kan alle de ting, man vil. Man kan lave flere forskellige alarmzoner. Man kan fx have en adgangsvej, som var hoveddør og bagdør, som havde forsinkelse på f.eks. 30 sekunder, og så en skalsikring af resten, der kobler sig ind med det samme. Man kunne også have nogle pier indenfor, som var en total tilkobling. Og når alle de her ting de bliver lagt sammen, så har man faktisk et rimelig fornuftigt alarmsystem. Så kan man lave forskellige scener, der reagerer, når det er, der går en alarm, eller når man afstiller en alarm, eller tilkobler eller frakobler alarmen, så kan man få den til at sende beskeder til telefonen om, nu er den tilkoblet, eller nu er den frakoblet, eller alarmen er gået, eller alarmen er afstillet. Og på den måde kan man faktisk gøre stort set det samme, som man kan med et andet alarmsystem. Der kommer ikke nogen vagter ud, hvis der går hul på en rude. Det er ikke et sådan alarmsystem. Der skal man over i G4S eller Verisure eller nogle af de andre. Have, ja, der er områder, hvor det giver rigtig god mening at have vandingssystemer. Det har vi heller ikke rigtig haft erfaring med herhjemme i Danmark, så den vil jeg også bringe lige så lidt henover. Jeg håber, det gav et lille indtryk af, hvad man kan i systemet og hvordan man kommer rundt. Og husk, vi kommer med flere videoer, hvor det er, vi gennemgår ændringer i systemet, som for eksempel skift rundt på 2 taster, hvad de skal tænde, eller gennemgår de forskellige quick apps, som vi har tilføjet til Smart Living. Tak for det.